og velkommen til den her video. I dag, der skal vi unbox den her skønne pakke her. Det er et ring light for Neewer, som jeg har købt på Amazon. Der kommer link i description. Den er 18 diameter, og ja, så den dimmable, så man kan skrue op og ned for lyset. Ja. Så det er super fedt. Perfekt. Lad os komme i gang. Set a crazy woman with a knife, you get a disaster. Så lukker ned her. Hvis du ligger den der kniv først, så du ikke stikker mig i øjet, så vil jeg være så. Jeg bliver sådan her. Bare rolig, jeg har styr på kniven. Den kunne ikke gå forbi på min mave. Look at this. I'm so excited. And I just can't hide it. Spændende. Okay, hvis vi tager det her højt. Det larmer lidt. Now, her har vi real stuff. Neewer ring light. Som I nok ved, at jeg ikke så god til at åbne ting. Så derfor er det skidesmart at lave unboxing videoer. It's in a bag! What's in the bag? What's in the bag? Og det er en fed taske. Det er en taske. Wow, den er let. Vi har mere hernede. Nå. Vi tager den der først. Sådan her ser indpakningen ud. Så den er good to go. Good to go. Det vil sige, du kan faktisk tage den med. Den virker sådan rimelig solid tasken. Det ligner sådan en oversized computertaske. I'm excited for this. Og den er i sådan noget foam, så man kan faktisk godt tage den med over det hele. Det kan man. Og engelsk stik, så det er godt, vi har en adapter lige der. Det skal I huske, når I køber den. Man køber sådan en rejseadapter. UK til DK. Hvis I ikke havde gættet det. Jeg kan ikke få den op. Hvis vi tager de her først, ikke? Nå ja. Her der har vi sådan nogle filtre, der hører med til. Vi har blandt andet orange, som I kan se. Så kan man få sådan noget lækkert afslappet lys. Og vi har de standard hvide. Ja. Vi kan bare tage den op her. Sådan der. Og hold da kæft. så er det så smart, at jeg har også købt sådan en dibidut, som følger med, så man kan sætte til kameraer herinde, så man selvfølgelig kan tage nogle billeder med godt lys. Så når vi skal filme, så bliver det meget bedre for nu af. Yay! I'm excited. Me too. Den er rimelig fed faktisk, rimelig solid. Den er faktisk... Skal vi ikke bare lægge den ned i igen? Er det ikke det nemmeste? Du skal ikke hive den opad. Nej. Chill, bro. Du skal hive den opad. Ja, de her filtre her, jeg skal prøve at se, hvad for en effekt det egentlig giver med det hvide her. Om det bare giver et mere even lys, eller om det bare... Jeg tror bare, det var rart at have dem på, så det ikke skal i øjnene. Hvis jeg skal være helt ærlig. But I don't know. I don't know yet. I don't know. Men i så fald... Ligesom at bygge med de der klodser, da man var lille. De der, hvad hedder de der skumgummi-gulve. Ja, de der til baby. Ja, det var sjovt, sådan en ville have. Men det er i hvert fald selve ringlighten fra Neewer. Så har vi the rest of the accessory her. Der følger selvfølgelig en stand med til den. Så den lige har købt i hvert fald. Ja, man kan købe noget forskelligt, noget med hvor der hører til, og hvor der ikke gør. Og så hører der denne lille dingenot til kamera. Jeg har købt en ekstra, hvad kalder man sådan en her, tripod ting, som er lidt mindre, sådan så jeg kan have den stående på mit, make-up-bord, så jeg skal bruge den til lys, når jeg lægger make-up, fordi det skulle være exceptionelt godt. Og der går heller ikke særlig længe, for jeg køber en også, så jeg kan bruge det til mine videoer også. Men jeg tror faktisk, du kan tage den yderligere ned. Ja, det tror jeg også, sådan så man gør. Yderligere sådan her. Ja. Se her. Så bliver den... Fancy. Det bliver den bare gigahøj. Fuck, den er skæv. Nå, sådan der. Fuck, den er skæv, mand. Men... Der kan man gøre den højere, og højere, og højere, og højere. Og endnu højere. Og mega høj. Og den her kommer vi jo selvfølgelig til at bruge i vores videoer, og vi kommer til at bruge den til, når man skal lægge make-up, når man skal tage billeder. Vi kommer til at bruge den til livestreams. Jeg begynder også at livestream snart. Og alt muligt. Så altså, det er sådan et mega fedt produkt, kan man vel kalde det. Men skal vi lige se, hvad vi ellers har. Den her, den er til, så man kan sætte kameraet ovenpå. Altså ovenpå. Altså så den filmer eller tager billeder igennem ringlighten, så det giver godt lys.
Den har jeg købt. Jeg tror først, du sætter den her firkant her. På ringlighten, der er der sådan en lille ting, man kan slide den ind i. Det tror jeg, den skal sidde i. Og så har vi den her. Jeg tror, det er sådan en, hvor man kan bøje den frem og tilbage. Faktisk. Det stod der på billedet i hvert fald. Men det virker ikke sådan, jeg ved det ikke. Men i så fald sådan en dims. Med til et eller andet. Men der er ikke med i kassen. Nej. Det var... Men det var det. Men vi vil lige prøve at montere den, og så vil vi vise jer lyset med de forskellige filtre på, og hvor meget og hvor lidt og så videre den kan lyse. Yes. Så we'll be right back. Okay guys, nu er vi rykket ind i et mørkt rum, hvor vi har rullet patienterne ned, og der er mørkt og det hele. Og vi har sat den til, og det fungerer. Så nu vil vi vise jer, hvordan den virker uden filter først. Uden filter først. Yes. Vi prøver. Åh gud. Shit. Okay, vent lige. Okay, ser du sådan der ud? Wow, det her er lige noget, man skal vende sig til. Det her det er den lave lysstyrke, der er. Det lyser rimelig kraftigt op alligevel. Men det er til at holde ud, når man først lige har vendt sig til det med øjnene. Ja, man skal bare stå og kigge lidt, så vender man sig til det. Og hold det, kan jeg få det lyser. Det her, det kan lyse den mørkeste nat op, det lover jeg for. Jo. Og det er ikke engang det mest lyse, det her. Eller hvad? Lad os prøve at skrue den lidt op. Shit. Det her, det er så den lyseste lysstyrke, der er. Man kan sige, der er nemlig sådan 2 valgmuligheder. Der er den lave, og der er den her. Og fuck, hvor er det vildt. Undskyld mig. Det er klar til fotoshoot. Ja, det skal jeg lige love. Ej, fuck mand. Det er mega cool det her. Det lyser helt værelset op, vil jeg lige sige. Altså, det ligner bare, at det er mere en dag. Det er sådan beyond day på en eller anden måde. Det er sindssygt det her. Lad os prøve at tage filterne på, og lad os se, hvordan det ser ud. Så hvis jeg gør sådan her. Okay, det er hvad der er med den hvide filter tænkt på. Jeg tror egentlig ikke, det gør så meget forskel, udover at det er lidt mere behageligt at få i hovedet, end bare de der lamper der. Skal vi prøve at dæmpe den lidt op? Ja, prøv. Fuck man, det er sindssygt. Noget man skal. Ja, det gør det mere behageligt at se, altså at have mere at gøre. Shine bright like a diamond. Så skal vi prøve med en orange? Ja, lad os prøve. Vi prøver. Okay. Nu har vi fået puttet det orange filter på, og det gør egentlig bare lyset lidt mere varmt at se på. Behageligt. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se på kamera, men det er lidt mere sådan orange-agtigt herinde. Det er sådan lækkert, faktisk. Men altså, jeg vil sige, vi har jo ikke helt styr på, hvad man egentlig bruger de forskellige filtre til, for det har vi ikke sat os ind i endnu. Men det kommer. Jeg tænker lige, prøv lige at dæmpe den længere op her. Men det er mere behageligt. Jeg vil sige, det er et godt køb. Ja, jeg synes også, det fungerer skide godt det her. Det er virkelig, altså, nu har vi jo ikke, vi filmer selvfølgelig med den nu, men vi har jo ikke set, hvordan det helt ser ud. Men jeg tænker, at ud af 10, så førstehåndsindtrykket, der tror jeg i hvert fald, at jeg vil give det 8. Det er lidt besværligt med de her filtre og sådan lidt. Det er sådan lidt, det kunne godt være lidt nemmere, lidt bedre, lidt mere enkelt, men jeg tror, jeg giver den 8 ud af 10, hvis man skulle give den noget. Ja, jeg tror også, jeg ligger lige dem med 8-9 stykker, ikke? Jeg ved ikke, hvad der skal til, for at den får en 10'er helt. Måske det gør det lidt nemmere med filtrene. Ja. Altså, jeg gav omkring 1150 kroner med fragt. Og det er så også med et ekstra lille stativ, som jeg ikke har fået hjem endnu, men det er sådan lille lidt, så den kan stå på mit make-up-bord, som sagt. Så det er faktisk en okay pris, fordi at ringlights er sgu rimelig dyre normalt, og det er altså en rimelig stor ring, det her. Ja. Så ja, altså, for pengene synes jeg faktisk, det er rigtig godt køb indtil videre. Helt sikkert, og det er helt det på Amazon UK. Og vi lægger et link. Der er ikke noget 12 eller noget endnu. Vil lige sige, hver april 2017. Er der ikke i hvert fald. Men ja, altså jeg ved ikke, I må skrive noget, hvis I har lyst til, hvordan det ser ud, hvis I har en mening, og om I har nogle erfaringer med den, så er det altid rart at høre. Og ellers så har vi bare at sige, hvis I kunne lide videoen, så like og subscribe, og efterlade en kommentar, hvis I synes, det er passende. Og vores Instagrams kommer til at stå, min kommer til at stå her. Og min her. Så I er velkommen til at go follow us. Giv den gas. Vi ses alle sammen. Hej!